vi ser på tv og læser i avisen, hører vi ikke om magt, men kun toppen af isen. Bevis den næste generation, der betaler prisen. Børn gør typisk, hvad forældrene har vist dem. Kærlighed fortjener kun god energi. Hvis du er negativ, så er det svært at skabe magi. Det er ikke, hvad du ikke kan give, men hvad du gør. Har været en rigtig mand og sørge for, at du har det rigtige svar, når det er, hun spørger. Vi kender alle til det, og det er det, vi kalder tabu. Sker det ikke hos dig, sker det sikkert hos din nabo. En mand med en kvinde og jaloux. Hver dag han kommer hjem, bliver han spurgt, om han har været hende utro. Det skaber uro, hvilket tit bliver til skænderi. Det gør ondt, når han er splittet helt indeni. Hendes ord gør, han slår hun gul og blå i raseriet. Du kan høre børn skrive, stop med det her ikke. Har du eller en ven været ude for familie- eller kærestevold, så gør ligesom mig. Besøg basen og få anonym hjælp og rådgivning. Det hjalp mig. Du kan også tage en ven med. Det gjorde jeg. Tavshed.